Hej, velkommen til Camilla og Frederikkes vlog. Aldrig har det været svært at komme ud af hendes seng. Den er jo gigantic. Godmorgen, guys. Jeg vloggede ikke i går dengang, at jeg fløj til New York. Men jeg er i New York i forbindelse med, at jeg skal lave et fotoshoot sammen med Redken. Vi skal til Fashion Week her i New York, og det er mega nice. Jeg er lige vågnet, så hvis jeg ser mega træt ud, så er det derfor. Men ja, jeg fløj til New York i går alene. 8 timer, 30 minutter alene i fly. Men det er okay, jeg overlevede, og nu er jeg her, og det er selvfølgelig en video, der er lavet i samarbejde med Redken, fordi de har inviteret mig. Jeg er så glad for at være her, jeg glæder mig så meget. I dag, der skal vi på photoshoot i Brooklyn. Vi bor faktisk også her i Brooklyn, men det er mega hyggeligt, og jeg glæder mig rigtig, rigtig meget til photoshootet i dag. Det bliver pisse nice. Vi skal selvfølgelig have ordnet mit hår, jeg skal have lagt min makeup, og så ellers bare have en pisse fed dag, og jeg tager selvfølgelig jer med på min rejse. Og jeg skal være her i New York i nogle dage faktisk. Jeg bor her i Brooklyn sammen med Redken teamet, og når det er sådan, at de tager hjem, så tager jeg ind til Times Square og bor der. Og jeg skal nok vlogge det for jer også, fordi jeg har nogle ekstra dage herovre til bare at chill bagefter. Men i dag, all about the photoshoot, jeg glæder mig så meget. Og jeg er faktisk mega inspireret af Rita Ora's Anywhere. Hun lavede en musikvideo til hendes sang Anywhere, og jeg er så mega inspireret af hendes looks deri. Så det bliver nok noget af det vibe, jeg går efter i dag, sådan make-up-mæssigt og outfit-mæssigt. Og Signe, hun ordner mit hår. Signe Eflund, min skønne, skønne frisør, som også er her med mig selvfølgelig. Så nu vil jeg hoppe i bad, få lagt noget make-up, sådan en god base-make-up. Og så skal vi ud til Color Salon og have ordnet hår. Sådan der, guys, så er min base makeup lagt. Jeg har bare lagt noget foundation, concealer, puder, brun, bronzer og blush. Jeg har faktisk ikke engang lagt highlighter nu. Det skal jeg nok lige have gjort. Og her I kan ligesom se, hvad der er, jeg har med. Jeg har min Milk Primer, som er min nye yndlingsprimer i hele verden. Og så har jeg min Tarte Amazonian Clay Foundation, som jeg elsker til photoshoots, fordi den er matterende, og den holder mega godt på huden. Jeg har min Milk Concealer. Jeg har noget puder fra Makeup Revolution. Hvad det? Det er blush fra Too Faced. Jeg bliver nødt til Anastasia Marisi Highlighter. Den skal jeg på lige om lidt. Og faktisk det sidste, jeg bliver nødt til at vise jer. Alt er bare Milk lige nu. Jeg elsker Milk. Det er deres Cush Fiber Brow Gel, som er fantastisk. Jeg har den i farven Haze. Og det er det, jeg har i min bryn i dag. Og den giver bare så meget tekstur og struktur og hold til bryn. Og jeg elsker den samtidig med, den er så farve i sig. You need it in your life. Mic drop. Jeg er i gang med at pakke mine looks, altså outfits til i dag. Og det første, jeg skal på, det er sådan en blå oversized blazer, som bliver sådan lidt en kjoleagtig, så skal jeg den have et bælte i taljen, som er om min kuffer, den skal lige hente. Men det bliver mega nice. Prøv at se det her mønster her, det er så smukt. Og jeg tænker bare ind i en stor by, og så med det her sådan vilde mønster med skov og så videre, det bliver bare så mega smukt. Den er fra ASOS. Og det andet her er fra ASOS White kollektionen, en af de nye. Og den er sådan ternet, som I kan se, og lang. Det er en kjole, og jeg synes bare, den var mega fed. Så jeg overvejer også at lave noget der, den har sådan en fed rynkedetalje her ved maven. Jeg ved ikke, om jeg skal have et billede på til den. Det er nok de to outfits, jeg tager med ud til photoshoots. Og ren make-up-mæssigt, det skal være meget naturligt, meget lækkert æstetisk, hvor det er sådan, det hele skal være om håret selvfølgelig, fordi det er et Redken photoshoot. Så ja, men det er egentlig sådan tankerne bag. Hej så! Så er vi på vej, guys. Vi skal til shoot. Og det er lidt også... Wow. Det er en lille smule overskyet i dag, men det tror jeg faktisk er rigtig fint, og der er så dejlig temperatur. Og her er skønne Signe. Vi glæder os. Nu skal jeg ikke falde ned af de her trapper her, det var typisk mig. Ah, det er deroppe, vi bor i Brooklyn. And here's our ride. Thank you. Contemplation over our situation. Open up. You OPN. Hit you on BBM. We should be closer than friends if you OPN. Engaging you's on my agenda. Request my chariot to get ya. The door's OPN. Take the high road and hop in. You OPN. Hit you on BBM. We should be closer than friends if you OPN. Engaging you's on my agenda. Request my chariot to get ya. The door's OPN. Take that high road and hop in.
Okay, så nu skal vi snart have ordnet hår, selvom mit hår det faktisk ser ret godt ud efter i går, hvor Signe hun satte det, men jeg glæder mig så mega meget, og Cutler salonen er så nice. Her er DK-stationen, eller vores station, hvor Signe og jeg skal lave mit hår, og vi skal bruge Reckon Shades EQ Gloss i mit hår for at give lidt mere shine, og så er sådan en proteinkur, det bliver mega godt. Open up, open up, open up, shut it down like a Mac top. Is this on? Yeah, it's on! And now you're in it. Open up, open up, open up, open up. First impression, you OPN, we should be closer to friends, if you OPN, engaging is on my agenda, request my chariot, get ya, the door's OPN, take the hot road and hop in. First impression, you OPN, we should be closer to friends, if you OPN, engaging is on my agenda. Request my chariot, get ya. The door's OPN. Take that hot road and hop in. Monarch butterflies, you should open up. I'm tryna put your heart together, found it broken up. Going up a smoke, smoking up. Make sure the children in the house, she's inappropriate. The way she's approaching us, I disassociate. Exfoliate, the renegotiate. She's closing up, come to visit me. She say that she the loneliest, and it's hard to open up. Monarch butterflies, you should open up. I'm tryna put your heart together, found it broken up. Going up a smoke, smoking up. Make sure the children in the house, she's inappropriate. The way she's approaching us, I disassociate. Exfoliate, the renegotiate. She's closing up, come to visit me. She say that she the loneliest, and it's hard to open up. Open you up like a pokeball. Open up, tear you out for a pokeball. Let your emotions waterfall on me. Open up. Open up. Okay guys, nu er vi literally blevet nødt til at bestille en Uber, fordi jeg har alt for meget shit med. Vi er færdige inde hos Cutler Salonen, og mit look det er ret så vildt. Jeg skal nok vise jer billeder selvfølgelig. Men det er sådan en wavy hair, lidt 90's, med sådan en zigzag cut, hvad hedder sådan noget, skilling. Så det bliver mega nice. Nu glæder jeg mig bare til at komme ud til photoshootet og få tøjet på. Getting cream, foundation, and highlighter on my legs right wow. now. Så godt ud. Shine! Go hard or go home. Så jeg yeah. Filmer du mine ben? Ja. Yeah. Sexy. Nej. Mine double hated får lige lidt highlighter, guys. My double chin. No, you don't have anything. Are you kidding me? We should be closer than friends. If you OPN, engaging you on my agenda. Request my chariot, get ya. The door's OPN. Take that hot road and hop in. Open up, open up. Shut it down like a Macintosh. Open up, open up. Open up, open up. Cold as ice and Coca-Cola. Open up, open up. Open up. Shut it down like a Macintosh. Open up, open up. Open up. Yeah. He's so cute. I love you. He's
hedder den? Det hedder Choco. Nej, er du ham der? Ja. Nej, det var så mærkeligt. Så er det tid til gruppefoto. Impression, you OPN. We should be closer than friends. Hej, velkommen til Camilla Frederikkes vlog. I dag har vi lavet photoshoot i New York. Anna, og hun er på style. Sorry. Goddag, Camilla. Velkommen til New York's Brooklyn's Williamsburg's for en få time omkring vores photoshoot. Det vi har lavet i dag er, at vi har lavet en shades, EQ, vi har faktisk lavet lidt 90'er-agtigt i dag. Ja, vi har lavet, prøv at se her. Det er en skilning, zigzag-skilning. Så er vi tilbage i lejligheden, og jeg tror slet ikke, jeg har vist jer den endnu. Det er sådan en Airbnb, vi har lavet. Undskyld min makeup, det ser freaking crazy ud nu, der var så varmt udenfor. Men jeg tænker, jeg lige vil give en tur. Her er vores lejlighed, guys. Prøv lige at se, hvor hyggeligt er. Please don't mind the mess, men prøv lige at se, altså. Her er jo så hyggeligt. Altså, vi har en masse sådan shit rundt omkring, men jeg elsker det. Prøv lige at se, jeg bor her også. So nice. Vi har nogle snacks. Some snacks over there. Some sweet girls. Og så har vi også en lille balkon. Det er så cute. Jeg elsker det. At our kitchen. Cammy over and out. Lyset er freaking horrible, uanset hvor jeg er henne. Men jeg har været i bad, jeg har fået vasket mit hår, så det er straight igen. Men jeg fik en fed frisyr, som Signe hun lavede for mig. Jeg var så vild med det, virkelig. Jeg elsker sådan nogle lidt undone krøller. Jeg synes, det ser mega nice ud. Men nu skal vi snart ud og spise. Vi skal ud og spise kl. 8 på et sted, der hedder Beauty and Essex. Og det glæder mig rigtig meget til. Det skulle være vildt nice. Og det ligger inde i Midtby, inde ved Soho-agtigt. Inde i New York, så jeg glæder mig rigtig meget. Og jeg tænker, at jeg skal have denne her kjole på. Som jeg ikke havde på shootet alligevel. Så jeg tænker, at jeg tager den på i aften, så jeg kan få nogle fede billeder i den. Jeg ved godt, nu kan jeg ikke rigtig se den, fordi alting er shit lige nu. Shit. Jeg tager den der på i aften, sådan, så jeg kan få nogle fede billeder i den. Jeg synes, den er vildt nice. Den er jo sådan ternet i det, ikke? Så den på, og høj hæl. That's it. Så redder Signe lige dagen med den fedeste updo, og jeg har min kjole på, så nu skal vi ud og have noget at spise. Prøv at høre, jeg elsker det her hår her. Altså, hvad sker der for det? Hun kan trylle den kvinde. Oh my god. So, let's head out for dinner. If you OPN, engaging is on my agenda. Request my chariot, get ya. The door's OPN, take the hot road and hop in. First impression, you OPN, we should be closer than friends. If you OPN, engaging is on my agenda. Request my chariot, get ya. The door's OPN, take the hot road and hop in. Okay guys, jeg er hjemme igen efter en super super hyggelig aften, hvor vi er ude at spise. Jeg fik det lækreste mad. Det smagte så godt. Det eneste der er, at jeg frøs sindssygt meget nede på den restaurant, der var alt for meget aircon. Det er bare sådan generelt ting, hvad sker der for det? Jeg føler, at alle steder, hvor du spiser, altså restauranter, caféer og sådan noget ting, de har skruet totalt op for aircon, og det er bare sådan lidt, det er koldere indenfor, end det er udenfor i New York. Det er altså crazy. Men nej, jeg havde sådan lidt en skør oplevelse, da jeg sådan kom hjem. Jeg tog en Uber hjem lidt tidligere end de andre, fordi jeg frøs så meget. Jeg ved ikke, om man kan høre det på min stemme, men jeg er faktisk også blevet sådan en lille smule forkølet allerede. Jeg kan mærke det i halsen. Da jeg kom hjem med min Uber, der sad to unge fyr på vores sådan, trappe op til vores Airbnb-lejlighed. Og de sad der bare, og jeg var sådan helt, you're sitting on our property. What the? Have I gone wrong? Agtigt. Altså, er jeg blevet kønt det forkerte sted hen? Agtigt. Det er jo sådan midt om aftenen, natten-agtigt. Så jeg havde sådan svært ved sådan lige at se, om det var det rigtige sted, jeg blev sat af. Og så var de bare sådan en, oh, you're looking for the Airbnb? And I was like, how do you
SDF, og vi sådan vil freak totalt ud, og bare sådan, yes, thank you. Og så gik jeg sådan, selvfølgelig sådan ret hurtigt op ad trapperne, gik forbi dem, de sad sådan på hver deres side af trappetrinene, så jeg bare sådan, okay, jeg kommer bare lige igennem her, ikke? Og så er jeg bare sådan helt, kan jeg godt åbne døren og låse mig ind? Eller kommer de til at storme noget? Jeg ved godt, jeg er totalt paranoid, men jeg er bare sådan helt, jeg er alene, jeg er lille, hvis der er nogen, der vil mig noget ondt, så er jeg færdig. Så jeg bare sådan, jeg skyndte mig op, skyndte mig at låse mig ind, og så bare lukke døren, og jeg bare sådan, okay, ned i seng, ned i seng, ned og ligge under dynen. Så er jeg bare så glad for, nu er Signe og de andre kommet tilbage til lejligheden også, men jeg var bare sådan helt, that's freaking scary. Og så ringede vi så til dem, der sådan ejer, altså sådan udlejer Airbnb'en her. Og de var bare sådan, oh, that's a normal thing in Brooklyn and New York. And we were just like, okay. That would be nice to know. Men jeg har bare aldrig været i Brooklyn før. Jeg kender ikke området, jeg kender ikke menneskene, jeg aner ikke, hvordan tingene fungerer her. Så det var sådan, jeg blev virkelig, virkelig bange. Men ja, det har været en super, super fed dag. Jeg har virkelig haft den fedeste dag nogensinde med photoshoot og hygge sammen med de andre. Og så også ud og spise aftensmad her. Det var mega nice. Men jeg er vildt træt nu. Jeg kan godt mærke, at jetlaggen stille og roligt begynder at komme nu, guys. Og det troede jeg faktisk ikke. Jeg har faktisk klaret det rigtig godt hele dagen igennem. Men jeg kan godt mærke nu, it knocks on my door. Så længe det er den, og ikke de drenge. Men i hvert fald, jeg sidder i min seng lige nu. Sidder og slapper af. Tænker, jeg skal fjerne min makeup lige om lidt, og så skal jeg ellers bare sove. I morgen, der skal vi ud på Redken's headquarters. Det bliver sindssygt spændende, og så skal vi også ind backstage til Fashion Week på et show med Paula Hernandez, tror jeg det var. Noget af den stil. Det bliver rigtig, rigtig fedt, så jeg tænker også, jeg vlogger i morgen. Men jeg ved ikke, om det bliver sådan internationalt, så jeg tænker lige at sige farvel her. Og sige tusind tak til jer så med. Jeg håber virkelig, at I synes, det har været super, super fedt at se med her på min første vlog fra New York. Det er mega nice. Jeg føler mig allerede super meget hjemme. Men tak fordi I så med. Husk at like og subscribe. Og ja, tak fordi I gør det her muligt for mig, guys. Jeg er så vildt taknemmelig. I fatter det ikke. Altså, I er verdens bedste. Det der, når man hører lyde overalt. Hvis I ikke hører fra mig de næste stykke tid, så ved I hvorfor. Jeg har for vild en fantasi, guys. Det er godt. Tak fordi I så med, guys, og vi snakkes ved meget, meget snart. Namaste. Hej.